Ja, som I alle sammen ved, så var det jo i 1826, at Niepce fandt ud af, at man kunne bruge sølvklorid til at fastholde billeder på, på papir. En fantastisk opfindelse, som... fotografi er jo magisk. En magisk opfindelse, og faktisk så kan man sige, at da fotografiet for alvor kommer frem, der er man i mange folkeslag så bange. Jeg synes bare, jeg så et eller andet. Fotografiet, at man simpelthen tror, at det vil suge, som... Nej. Anna og Markus, noget I vil dele? Nej, godt, så fortsætter jeg. Hvor kommer jeg fra? Ja, jo, fotografi er jo magisk. En magisk opfindelse, og faktisk så kan man sige, at da fotografiet for alvor kommer frem, der er man i mange folkeslag så bange for fotografiet, at man simpelthen tror, at det vil suge sjælen ud af ens krop, hvis man bliver fotograferet. Scary. Og mens vi er ved det skræmmende, så vil jeg da lige minde jer om, at det er i aften kl. 24.00, at der er deadline for jeres eksamensbilleder. I skal aflevere til tiden. Gør I ikke det, så bliver de ikke bedømt. Og så ved I godt, hvad der sker. Så dumper I, og så ender I på Skive Folkeblad. Og hvem bliver det? Med de her ord, tak for i dag. Anna? Er du okay? Ja, vi skal bare virkelig være gennemført det her, Markus. Ja, men det skal da nok blive. Det skal nok blive godt. Godt? Det skal blive perfekt? Ja. Ja. Kan du hjælpe mig i mørkekommet i aften? Jeg tror ikke, jeg kan nå det hele tiden. Hvad tænker du? Altså, jeg skal lige have ordnet nogle detaljer, men har du tid i aften? Altså, jeg har også lidt mit eget projekt at tænke på. Jeg gider ikke havne i Skive. Ja, ja. Det forstår jeg også godt. Ja, det er din søster. Jeg skal nok hjælpe dig. Mener du det? Ja. Du er den vigtigste. Vi ses i mørkekammeret. Ja. Det der er din søster. Din søster. Hvad har du gjort ved billedet? Det var ikke ridset før. Det har ikke noget med mig at gøre. Fix det.
Anna, altså, hvad fanden er det her? Det skal være exceptionelt. Slå din egen søster ihjel? Hun skulle dø alligevel. Hun fik det værre og værre. Er du klar over, hvordan det er at se din søster forsvinde? At se en person forsvinde ind? Hun forsvinder ikke mere. Hun er her. Det er jo sindssygt. Må du låse døren?